Carsten, nu er det fjerde år, vi kører med det her gademusikerfestival i Grenaa. Hvad synes du egentlig om selve konceptet? Jeg synes, det er et rigtig godt koncept. Jeg synes, det er spændende, og det er unikt. Og det er noget, vi kan være stolte af her i Grenaa for fjerde år nu. Du har din egen butik her, og du er jo også med i Shoppy City-foreningen. Hvad synes du egentlig, det tilfører jer? Jamen, jeg synes, det giver en dejlig værdi for byen og også for min butik. Det giver god stemning i vores gader. Det giver en oplevelse rundt, som er spredt ud over hele bymidten med artister og musiktalenter fra hele Danmark. Så det giver rigtig god værdi både fra min butik, men også for by som helhed. Hvad får dig til at komme til Grenaa og spille på Grenaa Gademusiker Festival? Og jeg synes simpelthen, det er et fantastisk fedt koncept. Gademusikere bliver der sat alt for lidt fokus på her i Danmark, og der er også ofte lidt et negativt syn på dem. Så jeg synes, at det her det er lige præcis den stemning og det miljø, som gademusikere de skal leve ånden i. Så det vil jeg sørme gerne støtte op om. Det er helt sikkert. Hvad har fået dig til at spille musik? Det er faktisk min far. I kan også spotte ham et eller andet sted. Han er en lidt mere avanceret trumme, end jeg har. Vi har lige den her bagved her. Men han har spillet i 37 år, nu må det være. Og så skulle jeg simpelthen spare sammen til en studietur. Og tænkte, at det ser pisse fedt ud. Så begyndte jeg på det, og never look back since, som man jo siger, hvis man skriver Tumblr quotes eller et eller andet. Så det er simpelthen det. Og så elsker jeg det også bare. Jeg synes, det er pisse fedt. God måde at udtrykke sig på. Hvad får du til at spille på sådan en trumme her? Lidt anderledes måde at spille musik på? Ja, igen, der er det så også, jeg lod mig inspirere ret meget af min far også, og jeg så ham komme hjem efter at have været ude at spille hver weekend, og det gik jo pisse godt for ham, og så tænkte jeg, at det kan jeg sgu også godt. Så jeg fik bygget en sammen med ham, og så har jeg øvet mig lidt på den, og så er det simpelthen bare blevet til, hvad det er, og det er skønt, det er det. Velkommen til Gademusikerfestivalen. Hvorfor er I kommet her? Jamen, vi hørte om det på Facebook, og så min kammerat Mike, han foreslog så lige pludselig, at vi tog afsted og tilmeldte os, og så tænkte vi, jo, hvorfor det ikke? Det lyder sgu meget sjovt. I er band, eller hvad? Ja, vi er band. Ja. Eller, vi er band. Vi er to drenge, der har det sjovt.
Så. Okay. Og hvordan er I, hvad kan man sige, gået sammen? Det må du få. Vi startede med. Jamen altså det startede egentlig med at jeg selv har spillet på gaden i nogle år, og så skrev jeg selv ud på Facebook og sagde at jeg mangler en marker, der er nogen der har lyst til at spille med mig. Og han var den første der spurgte. Og så har vi egentlig spillet på gaden de sidste 2 år selv. Hvordan er I blevet musiker? Nu siger du, at du startede selv med at spille på gaden. Hvad fik dig til at spille musik? Jeg har spillet siden jeg var helt lille. Faktisk, det var bare noget, jeg havde lært af min far. Og så... Far snak. Jeg har ikke far, der lagt den. Nej. Jamen, så havde han... Han har bare lært mig lidt. Og så er det sådan set bare noget, jeg altid har gjort. Og så var der på et tidspunkt, så tænkte jeg, det kunne da meget sjovt at prøve at tage en guitar med ud på gaden og stå og spille. Og så har jeg gjort det. Hvad med dig? Jamen, jeg startede med et uheld, tror jeg, nede på en ungdomsskole. Træde ind i lokaler. Jeg var ny. Træde ind, så stod der et trommesæt, og så var jeg sådan... Det har jeg hørt kalarm. Så det sætter mig også, at du bare slå på det. Så jeg slog, og jeg har slået lige siden, tror jeg. Så tog det overhånd. Ja, så skrev han så ud, om jeg ville spille. Eller han manglede nogle spil med, så fint. Lad os prøve. Så. Vi står jo her til Gademusikerfestivalen i Grenaa, og Jesper, du er jo en af bagmændene bag det her. Hvordan er alt det her startet? Jamen, det startede for 4 år siden, hvor vi fik ideen ned fra pavillonens side, men præsenterede det sammen med Shoppy City og Eventforeningen og Kulturskolen, så vi ligesom havde et samlet projekt omkring det her. Det gik meget stærkt. Det havde vi kun 3 måneder til at forberede den første version, og det blev i september måned hen over sommer. Men det lykkedes, så vi var i gang, og vi kunne mærke allerede fra starten af, at vi havde gang i noget, der kunne udvikle sig og blive et rigtig spændende projekt. Nu kan vi jo se her bagved os, at der er rigtig mange mennesker. Hvor meget betyder det egentlig for jer, at Grenaa by er så fyldt, når I holder sådan et arrangement som det her? Jamen det er klart, det betyder jo rigtig meget, at det er noget, som publikum tager til sig. Vi synes, det er spændende med en gademusikerfestival. Det er et kunstnerisk udtryk, som ikke er rigtig dyrket andre steder i landet. Så der er masser, der har jazz- og bluesfestivaler og almindelige rockfestivaler. Men lige nøjagtigt det her, det findes ikke så mange steder. Det findes faktisk kun her. Og det, at der bliver også præsenteret en masse ny musik, der synes vi, det er rigtig fedt, at der kommer en masse publikummer, der hører noget musik, som de ikke ville have hørt før, eller er vant til at høre, og forholder sig til det. Det er jo talentudvikling, og også på publikumssiden, så det synes vi, der er ret spændende, og er glade for, at folk de tager imod det. Og det er jo som sagt 4 år i gang nu. Den her gang, der har I fået nogle penge fra Norddjurs Kommune. Hvor meget har det været med til at udvikle det her koncept? Jamen, de penge, vi får fra Norddjurs Kommune, er med til at skabe basen for projektet. Men de penge er ikke nok. Så det, der er sket for os, det er, at vi har brugt det til at løfte økonomien. Så vi har været ude selv at skaffe noget, der svarer til 3/4 oven i det. Så det vil sige, at vi har et projekt, der er lige knap og nap dobbelt så stort, som det tilskud giver. Og det betyder, at vi får rigtig meget kultur for de penge, som kommunen har løftet ind i projektet. Det synes vi, der er rigtig interessant. Og vi er selvfølgelig utrolig glade for alle de erhvervsvirksomheder, som er med til at bakke op og kan se, hvad skal man sige, det her projekt, som værende med til at brande byen og området osv. Så på den måde kan vi se, at det er både erhvervsliv, og det er publikum, og det er hele byen, der er i gang med at tage et projekt til sig, som har udviklingspotentiale. Det synes vi, der er rigtig spændende. Nu siger du selv netop det her med at brande byen. Altså det er jo vigtigt at få sådan nogle ting til Grenaa. Hvor vigtigt er det for jer, sådan en gademusikfestival som den her, den kan fortsætte i fremtiden? Jamen vi synes det er rigtig vigtigt. Fordi at det er med til at gøre noget for byen her, som ellers ikke sker. Men også fordi at vi har skabt et projekt, som er meget anderledes end det, der sker mange andre steder i landet. Så det vil sige, at vi er på vej til at komme på verdenskortet, altså på Danmarkskortet med en lille prik. På det her område.
Vi kan også mærke, at i år er der rigtig mange deltagere, som kommer fra alle steder i landet. Der er nogen, der er taget fra København og Odense og Aalborg osv., for at komme til at være en del af det her optræde sammen med det. Og jeg kan mærke det på mit netværk rundt om i landet, at man bider mærke i, at vi gør det her. Så det vil sige, at vi er i gang med at sætte en lille note på noget, som kan vokse sig større og som kan blive rigtig spændende og som er specielt. Og det er jo selvfølgelig med til at gøre både Grenaa og Norddjurs Kommune til at være noget specielt lige nøjagtigt på det her område. Hvad synes du om den her gademusikerfestival, der er i Grenaa i aften? Jeg synes, det er et rigtig, rigtig hyggeligt arrangement. Super godt for Grenaa by. Og dejligt at se så mange mennesker, der er her. Nu du siger, at det er dejligt med så mange mennesker. Sådan en almindelig fredag aften her. Var du så kommet ned i Grenaa Midtby, eller kunne du forestille dig, at der havde været så mange mennesker i Grenaa Midtby? Nej, altså aldrig nogensinde. Og jeg var nok heller ikke, altså allerhøjst så måske lige gået en tur herned, men ikke sådan typisk en fredag aften. Hvis man går efter klokken 17.30 her i Grenaa, så er den jo ret død, byen. Så det havde jeg ikke. Kramme, træk et luftkastel, en runde mere. På en vej, som kun kan ende galt. Jeg netter nødderne med flere. Hvad synes du om den her gademusikerfestival, som der er i Grenaa i aften? Jeg synes, det er super fedt, og det er fedt at kunne samle byen på den måde her. Det giver kanon godt sammenhold over det hele, og det er pisse fedt med noget liv i gaderne. Når vi nu kigger rundt her, så er der jo rigtig mange mennesker, det har der været hele aften. Hvis nu det havde været sådan en almindelig fredag aften her, hvor der ikke havde været gademusikerfestival, var du så kommet ned i Grenaa Midtby? Nej, det var jeg ikke. Der sker ikke så meget her egentlig, så det er sådan lidt... Det er fedt at kunne lave noget, hvor der simpelthen kommer nogle folk, og man møder folk, man kender. Vi lige går ned ad gaden på gangen og render ind i 20 folk, man kendte. Og hej, hvad så? Og sådan noget, det er skide hyggeligt. Så du tænker, at gademusikerfestivalen har en helt klar fremtid her i Grenaa? Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Altså, gaden er perfekt til at kunne lave nogle små scener rundt omkring og stå og spille og sådan noget. Det er helt kanon. Det er super godt. Hvad synes du om det her gademusikerfestival, der har været i Grenaa hele dagen? Jeg synes, det er et pissegodt arrangement, som er blevet stablet på benene for at få folk til at komme til Grenaa og se, hvad for en skøn by vi har herude i lokalområdet. Nu sådan her en helt almindelig fredag aften. Var du så kommet herned, hvis nu der ikke havde været gademusikerfestival? Nej, det havde jeg ikke, men der skaber et samvær, og der skaber, at der kommer en masse folk udefra, som man lige pludselig lærer at kende, og man ser også en masse... Der kommer rigtig, rigtig mange mennesker, hvilket gør, at man får lyst til at komme til byen, og hvilket gør, at man lige pludselig åbner op for, hvad for en fantastisk by vi har herude. Så det her koncept som gademusikerfestivalen, det mener du har en fremtid her i Grenaa? Helt bestemt, helt bestemt.